Yes. Lad os prøve at lave tredje og sidste del. Det er sådan noget video i forbindelse med etårsdagen af Ruslands invasion i Ukraine. Så jeg var ved at se en serie, der hedder Putins kamp mod Vesten, som prøver at beskrive de sidste 10 år, hvad der skete, alt det der. Så, men så sagt på mit andre video, USA bruger jo ikke deres militære og økonomiske magt til at besætte andre selvstændige lande og vælte deres regeringer og besætte deres land og lave dem om til amerikanske stater. Det gør de jo ikke på den måde, så forskellen på det, Rusland har gjort, de har jo rykket ind i et selvstændigt stat, et selvstændigt land. Ukraine har de rykket ind ulovligt jo. Og først besatte de jo den der Krimhalvøen jo, der dukkede sådan nogle, det de kalder små grønne mænd. Der i 2013 eller sådan noget, begyndte at dukke russiske soldater op, uden at mærke på sådan ting, som de kalder små grønne mænd. Så rykkede Rusland ind der. Nej, der har selvfølgelig nok været en stor del af den ældre befolkning i Ukraine, som kan huske deres ungdom i 1970'erne og 80'erne, som synes tiderne var meget bedre dengang, og de snakker altså også russisk. De er tosproget i Ukraine, tror jeg. De snakker både ukrainsk og russisk. Blandt den ældre del af befolkningen, som også snakker russisk, har der nok været en masse pro-russiske holdninger, at Sovjetunionen, det var dejlige tider dengang. Og de vil altså hellere være en del af Rusland, end de vil være en del af en eller anden korrupt regering i Kiev, i Ukraine. Altså Ukraine, det har været et super korrupt land, kæmpe korruption, ligesom i alle mulige andre lande jo. Så der er en kæmpe korruption nu, men det skjuler de jo nok nu, på grund af alle de der store pengedonationer fra Vesten jo. De ordner det internt, de kommer ikke ud offentligt, dem som bliver knaldet. De minister og politikere, deres regering, som bliver opdaget og tager imod bestikkelser og dollars, når de bliver nok fjernet internt stille og roligt, uden at Vesten skal få meget at vide om det, sådan at de der meget, meget store donationer der på tusindvis af millioner der, altså 1 milliard, der er jo 1000 millioner. Så de der kæmpe donationer og de vestlige lande, som støtter USA. Men de er jo nok godt klar over, at der er den der korruption, fordi USA er lige så korrupt som alle mulige andre. De bruger deres bestikker regeringer over hele verden, tror jeg. Må ikke USA bestikker regeringer og minister og præsidenter over hele verden, sådan at de køber amerikanske våben og køber amerikanske produkter og sådan noget. Må ikke USA i mange årtier har haft sådan et sådan helt bestikkelsesprogram der med milliarder dollars til alle mulige korrupte regeringer over hele verden, sådan at de kan, og præsidenter og sådan noget, sådan at de kan, det er præsidenten og regeringen, så magten til hvilken type våben de skal købe, landet skal købe jo. Så de der våbenindustrien i USA jo, kan jo kun sælge deres våben til selvstændige stater som private. Kan du jo ikke købe, jo, så amerikanere må godt købe våben og skydevåben og sådan, men du må ikke købe en kampvogn i USA, jo. Du må ikke købe et jægerfly eller kampvogn eller missilsystem og sådan. Det er kun noget, man må sælge til selvstændige stater, og der har et forsvar og sådan noget. Så det er jo deres kunder på den måde. Deres lande er jo deres kunder. Så amerikanske regering har jo i mange årtier, om de så demokrater og republikaner, de har økonomisk interesse i at holde liv i deres kæmpe enorme våbenindustri. Og må det ikke, de bruger bestikkelse til det? De bruger bestikkelse, det er en fast del af industrien, og de bruger bestikkelse til alle mulige korrupte præsidenter og regeringer rundt omkring, og minister og sådan noget over hele verden. Så det er præsidenten, der skal få flest penge bestikkelse, så får ministerne, forsvarsminister og alle minister, de får så lidt mindre beløb der. Og så bruger de amerikanske ambassader til det, til at gå og dele amerikanske millioner dollars ud. Så det er jo nok bare en gang korruption det hele jo. Så der er jo penge, der styrer verden jo, det er ikke mig i hvert fald.
Men altså forskerne er så bare, at det er fair nok, at USA godt vil have nogle kunder til deres kampvogne og jægerfly og missiler og ammunition og sådan noget. Men de rykker altså ikke ind og besætter afrikanske lande og lande i Asien og sådan noget, eller i Mellemøsten. De rykker jo ikke ind og tager deres land og laver det om til amerikanske stater og sådan noget. Det er ikke på den måde, de gør det. Så det har så Rusland gjort. Rusland har ulovligt rykket ind i Ukraine, som er altså selvstændig nation. Det har det altså været siden 1991, efter Ukraine har været en del af Sovjetunionen. Det sovjetiske imperium, hvor de deler indtil 1991, tror jeg. De har så været selvstændigt land, jo. Og fordi der er en masse pro-russiske ældre mennesker i Ukraine, jo, så beretter det jo ikke Rusland til at rykke ind og tage deres land. Så det er så det, de har gjort nu. De har så rykket ind. De har så støttet en masse pro-russiske bevægelser, militært jo lang tid. Som er begyndt at kæmpe mod den ukrainske hær, så det er jo så supermagten, Rusland har så forsynet de der pro-russiske oprørsgrupper i Donetsk og Donbass, alt muligt med alle de våben og ammunition, de nu gerne vil have, penge og sådan noget. Nagtigt, men det har USA altså også gjort i årtier. USA har altså også i årtier via deres CIA-programmer også støttet alle mulige oprørsbevægelser, der har kæmpet mod regeringer, som har været pro-russiske, og regeringer, som de godt kunne tænke sig at komme af med og sådan. Så det har USA altså også selv gjort i mange årtier, bestukket korrupte regeringer og oprørsgrupper og sådan noget, og forsynet dem med amerikanske våben og penge og sådan noget. Så der er altså ikke noget forskel i, hvad Rusland har gjort og USA, jo. Så, men forskellen er altså bare det, at de har taget området. USA angriber jo ikke eller andet selvstændigt land i Afrika. Og så laver en anden fake folkeafstemning, hvor der står, at 99,9% af befolkningen har stemt, at det skal være en amerikansk stat og være en del af USA. De rykker jo ikke ind og vælter regeringen og laver en anden falsk folkeafstemning, hvor 99,8% stemmer for, at de skal være en amerikansk del af USA, jo. Så det gør det jo ikke på den måde, men det har så Rusland gjort det. Så man skal nok se, at der er mange regeringsledere og lande, vestlige lande, USA og England og Frankrig, sådan nogle store rige lande, og Tyskland, som har været trætte af Putin i mange årtier og sådan noget. De har været trætte af ham og hans politik og sådan noget, så derfor så nu mange tidligere premierminister anmulde har jo gode kontakter til vestlige regeringer stadigvæk. For eksempel ham der, Joe Biden, har jo været vicepræsident for ham der, Obama. Og besøgt Putin mange gange. Det har jo kendt hinanden i mange år. Altså ham der, Joe Biden, nu der præsident, har jo været vicepræsident i mange år. Han har været i Rusland mange gange og snakket med ham. Putin har jo været inde i det der de sidste 20 år, jo. Så det er sådan en masse ældre, magtfulde mænd, som har været inde i det der store politiske spil i mange årtier og sådan noget. Og tidligere vestlige premierminister og ledere, præsidenter og alle mulige magtfulde mænd, der har mange penge, som har en horn i side på Rusland og Putin, som gerne vil bruge deres politiske indflydelse til at skade Putin nu. Og det kan de så bruge Ukraine til også selvfølgelig. Det kan de bruge og bare tonsvis pumpe penge ind i Ukraine til den ukrainske regering og våben. Tonsvis af amerikanske våben og vestlige våben. Simpelthen for at få sådan nogle mennesker, man ikke kan lide, for eksempel de ikke kan lide Rusland og Putin, jamen så kan man hævne sig ved at bare give deres fjender flere hundrede milliarder. Så, men det er jo rigtigt nok, det er jo bliver nødt til at stande sådan en mand som Putin, fordi hvem er så næste? Det er så Ukraine nu, han rykkede ind i ulovligt. Hvem er næste mål? Hvem er næste mål for Putin? Er det nogle af de vestlige lande? Er det de baltiske lande? Er det Kazakhstan eller hvad? Eller Mongoliet? Det er lande, der grænser op til nok ikke. Rusland har jo ikke nogen planer om at besætte Kina. Det er nok lidt for stor en målfuld, men det er så Mongoliet, Kazakhstan og Ukraine og så videre Rusland.
Og så de baltiske lande ligger der, og Finland nu, som er på vej ind i NATO. Så hvis de skal udvide deres land, så er det jo så Finland og Norge og de baltiske lande og Hviderusland, Ukraine. Ja, så er der på småland hernede i Georgien, der har russerne, hvis det har været en gang, russerne har rykket været i Georgien før. Så der er alle de der småland, der jeg kan ikke engang læse, hvad der står. Jo, Azerbaijan, Georgien, Azerbaijan er der der. Og Tyrkiet her er altså NATO-land, så man kan altså ikke rigtig udvide den vej. Jo, der er kun Georgien og Azerbaijan her. Og så kan man også tage hele striben igennem. Man kan også tage Kazakhstan, og så er der de der Uzbekistan, Turkmenistan. Jeg tror, de har været en del af de sovjetiske områder. Må ikke de har været en del af Sovjetunionen? Jeg kan ikke engang læse, så står der Kyrgyzstan, Tadsjikistan. Må ikke alle de områder her har været en del af Sovjetunionen, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tadsjikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, alle de der mærkelige standlande. Jeg tror, de har været en del af sovjetiske områder. Men så er det jo så kræver, at man tager hele muligheden her. Så skal Rusland jo rykke ind og tage det hele, helt ned til Afghanistan, så kan de jo så tage hele området her. Og tage lige nappe Taliban ejer og har jo sidder på Afghanistan nu, så russerne kan jo også rykke ind. De kan tage hele området og så rykke videre ind i Afghanistan. med den undskyldning, at de vil vælte det der talibanske regering der. Og så det er jo så, Iran er jo nabo til Afghanistan. Så derfor Rusland prøver at holde sig gode venner med Iran, det bliver deres naboer engang måske. Når hvis Rusland har planer om at lige nappe alt det her, Kazakhstan, alle de der lande her, Afghanistan, så får de jo en lang grænse, så kommer russisk grænse, kommer så til at gå ved Iran, Pakistan og Kina. Så derfor så prøver Rusland at holde sig gode venner med deres naboer, det er jo så Kina og Iran bliver deres nye naboer. Hvis de invaderer hele det der, og Tyrkiet bliver også deres nye naboer, hvis man lige, der er lige to lande, der er to små lande imellem, det er der er Georgien, og så er der det der land, Azerbaijan, der er nogle små lande imellem der, så det bliver deres nye naboer, det er derfor, de også prøver at holde sig gode venner med Tyrkiet, plus Tyrkiet har også det der Tiranastrædet, nu det hedder Sortehavet her, der skal man igennem sådan et stræde ud til Middelhavet. Så det er Ruslands fremtidige naboer, det er jo så Tyrkiet og Iran og Kina og Pakistan så, også Pakistan. Så det er, og Hviderusland napper de sikkert også, jeg tror ikke de napper. Når ham der, Lutsenko i Hviderusland, har en gang, han får et hjertestop, eller han får noget mad at spise, som bliver dårlig af, noget mad, der er kommet gift i, eller så. Han har været til middag med nogle russer, så putter de lidt, når de trætter ham der, så putter de noget eller andet gift ned af hans mad, eller sådan. Så han falder om med hjertestop, og sådan noget. Og så rykker Putin ind i Hviderusland. Så ham der, Lutsenko der, i Hviderusland, men han er nok kun i live, så længe russerne har lyst til, at han skal være i live, ligesom så længe Putin synes, han skal være i live. Jo. Så det er nok bare noget stort bundrådende, stor politik er nok bare bundrådende, det er nok noget masse med korruption og bestikkelser, og våbenindustri og alle mulige meget døde, krige og sådan ting. Det er derfor, vores verden ser sådan ud på alle de uendelige krige hele tiden, der bryder ud. Fordi der er sådan nogle store nationer i baggrunden, som kører en hemmelig, der er sådan en hemmelig skjult politik, vi ikke hører noget om. Der er hemmelig diplomati og hemmelig politik, jo, som de bør køre bag om kulisserne med alle deres bestikkelser i korrupte regeringer. Bestikkelser til præsidenter, forsvarsminister og alt muligt, som bestemmer, hvilken våben de skal købe til de lande. Jo. Og handelsminister og sådan nogle ting, så de vælger, at det skal være amerikanske våben, de køber, og vestlige våben, de køber, plus amerikanske produkter, de importerer mest af, i stedet for, at det skal være kinesiske produkter. Så omvendt så er Kina også i gang, så de kan få dobbelt bestikkelse også.
Kina er jo også interesseret i at sælge deres kinesiske varer og kinesiske våben til alle mulige lande, og det er så Rusland har også en kæmpe våbenindustri. Så der er måske de tre lande, der slås om, hvor de kan få solgt deres våben. Det er jo så Kina og USA og Rusland, som har meget stor våbenindustri, som skal sælge deres våben til alle mulige selvstændige lande over hele verden. Og der bruger de så alle knep, gælder bestikkelser og sådan noget. Bestikkelse af korrupte præsidenter og minister og sådan noget. Og det bruger de nok deres ambassader til. Man bliver nok, hvis man nu er præsident i sådan et land, eller med minister og sådan noget, så bliver man nok opsøgt af sådan en amerikansk ambassadør eller en kinesisk ambassadør. Får man en middag på en dyr luksusrestaurant, og så får man tilbudt en masse millioner dollars og sådan noget. Så kommer man til middag, og så får man tilbudt mange millioner. Vil du have 10 millioner dollars? Det er så 70 millioner. Der er ikke mange mennesker, der vil sige nej til 10 millioner dollars eller 20 millioner dollars. Så skal man lige huske, de 20 millioner dollars, det er så små penge. Mange, det er jo 10.000 vis af millioner. 10.000 vis af millioner bliver brugt på våben, ja. Ej, det er jo meget større. Det er jo flere 100 milliarder. 100 milliarder er jo 100.000 millioner. Og, men hvad vi snakker om, det er jo ikke bare et par 100 milliarder, der bliver brugt på våben. Det er jo flere 1.000 milliarder. Jamen, det er så store beløb, at man ikke kan fatte det. For eksempel 100 milliarder kroner er jo 100.000 millioner. Altså 100 milliarder, det er jo 100.000 millioner. Det vil sige, at du kan stille dig op på Rådhuspladsen og dele 1 million ud til 100.000 mennesker. 100 millioner, 100 milliarder, så 1000 milliarder eller 1 trillion, det er jo så... Ja, det er jo så 1 million. Det er 1 million mennesker, man kan dele 1 million ud til. Det er jo så 1000 milliarder. Det er jo så kost, som alle danskere skulle have 1 million kroner. Vi er 5,6 millioner mennesker i Danmark. Det er så koste 5.600 milliarder. Og det gør alle danskere millionære. Så, og der bliver så brugt, det er så 5,6 trilliarder. Det er under 1 trilliard dollars. 1 trilliard dollars er ved 7 trilliarder. 7.000 millioner eller sådan. Så der er virkelig, det er jo flere tusind milliarder, der bliver brugt på våben. Amerikanerne bruger på våben selv, plus og så for at få dækket noget af de der tusindvis af milliarder, de bruger. Der eksporterer de deres våben. Alle de der våben, de selv udvikler til deres eget forsvar, som koster dem 10.000 vis af milliarder, dem eksporterer de til lande rundt omkring i verden. Og får dem til at købe de amerikanske våben, sælger de dem til en høj pris, for at få dækket noget af deres enorme udgifter til våben og sådan noget. Plus er der også mange millioner mennesker ansat inden for våbenindustrien og forsvaret i USA. Så USA har jo en kæmpe økonomisk og politisk interesse i at holde liv i deres våbenindustri jo, og holdt gang i alt det der våben og krige og i hele verden jo. Altså så længe der er krige der, så er konflikter, jamen så er der også bliver der forbrugt de der våben, bliver kun brugt, når man går i krig jo. Så bliver de jo sprunget, de der kampvogne bliver sprunget i stumper stykker, og bliver brugt tonsvis, millioner af granater og skud og sådan noget. Så EU-landet er ved at vedtage noget med en hjælppakke med 30 milliarder. 30 milliarder til Ukraine der, som skal bruges til at købe 1 million granater. Så det er så 30 milliarder, så kan man så kun købe 1 million granater. Det kan de så skyde af på få måneder og sådan noget. Så de bruger så meget ammunition nu i Ukraine, at forsvarsindustrien i Europa, de kan slet ikke fremstille granater nok, fordi de bliver skudt 10.000 vis af artillerigranater af hver dag. Nej, hver uge eller hver måned der, så det er jo så, og det gør Rusland også. Så, men altså, forskellen er så, at USA og store lande som England og Frankrig